æstetik betyder meget for mig, og det, det kommer til, det har ikke betydet særlig meget for mig tidligere. Men igen, jeg har heller ikke været i gang med det her projekt særlig længe, og jeg har igennem det her projekt virkelig også fundet mig selv på mange andre punkter, men også i forhold til æstetik, og synes, det er mega fedt at arbejde med. Og vildt vigtigt også i forhold til din musik. Altså, det skal være gennemført, og altså, jo mere gennemført det er, jo fedt. Jeg ved det jo også for mig selv, når jeg sidder og ser noget, eller har en eller anden oplevelse eller musik. Hvis man ikke føler, at det er gennemført, og man ikke er gået hele vejen, og man har taget konsekvensen af de valg, man har, eller det, man nu gerne vil lave, og været kompromisløs, så virker det heller ikke lige så godt, synes jeg. Så det betyder i virkeligheden ikke lige så meget, og heller ikke alt, men det betyder rigtig meget. Bound to videoen med Kanye West, altså, det er en god starter, tænker jeg, fordi den er bare, altså, skal jeg lige have lyden af. Den er bare smæk i dit fjæs lige fra starten af. Altså, fuld knald på farverne. De der timelapses og en fucking ørn, der letter ind i linsen. Og det kunne virkelig, virkelig nemt være gået galt også, det her. Altså, den her idé. Men igen, så handler det virkelig meget om udførelsen, når man arbejder med sådan nogle her ting også. Og man, jeg tror, at man har de rigtige folk og det rigtige hold også, når man arbejder med de her ting. Og man får taget de rigtige snakke om, hvad det er, man vil. Sådan, så når man står ude og er i gang med at lave tingene, så er man ligesom en enhed, der arbejder mod det samme mål og med det samme drive. Og det er bare virkelig fedt eksekveret, det her. Altså de her scener, hvor man sidder på den der fucking motorcykel foran en skærm, du ved. Sådan, nogle vil måske tænke, du vil gerne køre på motorcykel i en musikvideo. Fedt nok, vi skal da bare ud og køre. Ud og køre rigtigt. Nej. Det skal være lidt tacky. Det skal være sådan lidt underligt. Det skal være noget, der er off, du ved. Jeg var også ude og få taget nogle billeder for noget tid siden, og der snart havde vi også den der snak med sådan, det var ikke de fede billeder, det var ikke dem, hvor jeg så helt vildt lækker ud, og det var bare, alt var helt rigtigt, det billede. De fedeste billeder, det var dem, hvor det var lidt off, hvor der var noget, som man ikke lige kunne sætte en finger på. Og det synes jeg bare er sjovt at ligesom stræbe efter at fange den der ting, som i virkeligheden er uhåndterlig, eller den er ikke, det er ikke noget, du kan tage og holde på. Pharcyde-videoen til deres sang Drop, hvor det bare er en simpel idé, men bare igen veludført, og det fungerer. Det her med, at de har lavet videoen baglæns og spillet den forlæns, eller sådan, det er super off at se på, men alligevel er det virkelig tilfredsstillende at se dem rulle ned ad de her trapper og få sprøjt en spand vand i hovedet, og hvad der ellers sker i den her video. Altså sådan, virkelig simple virkemidler, men sådan, det virker bare, ikke? Altså, fedt. Fordi så er der de her korte sekvenser, hvor man lige føler, at okay, det er så meget normalt, uden det går lige bare og sådan noget. Så lige pludselig, så vælter han bare, eller sådan, ryger op på en container, eller sådan noget. Altså, det er fandme grineren. Det er sjovt. Nu har vi rundet Backstreet Boys. Vi bliver nødt til også lige hurtigt at runde Spice Girls. Fordi de var bare, altså, det er den der ting, kom ud og sådan noget. Jeg var ikke sådan en kæmpe Spice Girls fans, men du ved, da man var 6-7 år gammel, 8 år, 9 år, det var derude, og det var over det hele, og du hørte det, og min søster var fan, og hun havde deres tilsvarende VHS-film, jeg ved ikke, hvad den hedder, hvor de kører rundt i sådan en London-bus og giver den gas, i forhold til min Moonwalker-film der med Michael Jackson. Og de var bare så lækre, kan jeg huske. De var bare hot, og de var så smarte, og deres sange var gode og sådan noget. Det var bare for sejt, altså. Og det er bare, det er igen den her ting med sådan, når du så, altså, når du går ind på den visuelle side af det her projekt, Spice Girls og sådan noget, og kigger på, okay, hvordan skal vi lave de her videoer og sådan noget. De er bare gået all in, ikke? Altså, vi skal have de her stereotyper, og det er også, der er masser af humor i de her ting, og det er sådan, der er mange af tingene, der sådan er ironiske, og man glemte det i øjet og sådan noget, og det handler også om, at sådan, du behøver ikke at tage dig selv sådan vildt seriøst altid, når du, altså, bare fordi du er musiker, eller du laver noget kreativt. Sådan, det synes jeg også bare er fedt, altså, fordi det er jo bare en leg i virkeligheden, ikke?
Stress med Justice, virkelig fed video, også bare kompromisløs. Den er sådan, det er nærmest sådan en dokumentaristisk stil, der er i sådan en hånd, der kører en klud hen over linsen i starten. Og så de her drenge, der bare fyrer igennem det her fuldstændig smadrede boligkvarter. Altså sådan, der er heller ikke nogen tvivl om, at det har været fucking sjovt at lave det her. Og det altså, det skal det også være. Og det synes jeg bare, det synes jeg bare godt, man kan se på de ting, der fungerer, ikke? Altså, du kan virkelig også godt se, hvis der er nogen, der bare har stået alt for sent i løbet af den her arbejdsdag med den sidste kolde tår kaffe og bare gerne vil hjem, ikke? Altså, det kan du godt se på et produkt. Så ja, det synes jeg bare er fedt, at sådan, når tingene ligesom stråler på en eller anden måde. Ja, så blev jeg nødt til at tage den her med også. Woodkid med Iron. Sindssygt fed video. Jeg fandt den, jeg læste et interview med Kid en eller anden gang, hvor der var noget, det var noget sound venue eller sådan noget, og det var noget 5 videoer, du synes er fede for tiden eller et eller andet. Og den var også bare, altså, de her slow-mo skud med den her schæferhund, der savler og sådan, den er også virkelig, den er meget off i sit overordnede i forhold til det, jeg snakker om før, man, når tingene skulle være lidt off, og skulle være sådan lidt, du ved, du forstår det ikke rigtigt og sådan noget. På et overordnet plan i forhold til narrativet, den her video, og sådan, hvad fanden er det, der foregår, ikke? Det er ikke, der er ikke nogen rigtigt, der ved det, men det er bare nogle kæmpe skud. Altså, de har hævet en fucking hest ind i studiet, og ugler, der flyver, og folk, der kaster sig og bomber og sådan noget. Og det er bare, altså, det er kæmpe. Og det synes jeg bare igen er fedt, ikke? Altså, den er virkelig kompromisløs, den her video også. Og masser af symbolik og de her close-ups på de her dyr og sådan. Det er bare, det er underholdning. Det er god underholdning. Og det skal man også bare huske på. Og sådan, det er, altså, det er ikke altid så meget mere end det, du laver som musiker eller som filminstruktør eller hvad det er, du laver. Altså sådan, man kan godt få lidt for høje tanker om sig selv, synes jeg. I hvert fald, hvis det går ud over værket, så synes jeg ikke, at det, altså, så synes jeg helt sikkert, at man skal gøre op med sig selv, hvad det i virkeligheden er, man laver. Ikke? Fordi du laver noget underholdning, og du vil gerne have noget, som folk synes er interessant at kigge på, og sjovt, og spændende, og noget, der, du ved, kan give dig et lille sug i maven, eller du tænker, hvordan fanden har de lavet det, eller sådan, hold kæft, det ser fedt ud, det der, ikke? Altså, fordi bare et skud, der bare ser virkelig fedt ud igen, sådan, det kan bare være så vigtigt, altså, vi har en hest inde i studiet, vi skal have den til at style. Det skal vi bare. Og så får man den til at style, ikke? Og så går man ikke hjem før den, man får det der skud i kassen der. Og det er bare, det er bare et meget godt billede på, hvordan jeg også gerne vil arbejde med mine ting. Nogle Bruce Lee ting og sådan noget, nogle gamle kampsportsfilmer, en film, der hedder Ong Bak, sådan noget Muay Thai, jeg har selv dykket meget karate og thai-boksning og sådan noget. Og bare dyrket de her film vildt meget, der var lille også, og selv sygt mange karate-film og sådan noget, og der er også bare sådan, det er jo sådan, det er underholdning, men det er også bare, det er også bare en helt særlig æstetik, der omgiver de her kampsportsfilm, som var kæmpestore dengang, Bruce Lee lavede dem og sådan noget, men selvfølgelig også stadig er det nu med Jason Statham og Jackie Chan og sådan nogen, som der ligesom har ført det videre i de her actionfilm og sådan noget. Men jeg synes bare tit, der er en fed kreativitet, når man ser de der kampsportsfilm, fordi et menneske har kun to arme og to ben, og det er begrænset, hvor mange forskellige slagteknikker og sådan noget, du kan lave, men du kan lege med vinklerne, du kan lege med setting, du kan lege med, hvor du er henne og sådan noget. Og den her kreativitet, der ligesom er i de her film, den synes jeg bare er virkelig fed, altså. Der er det tit et blik ind i en af dem, der står bag kameraets hjerne, synes jeg, i forhold til, hvordan kan vi løse den her opgave, hvordan kan vi gøre det interessant at se to mænd i et håndgemæng for 30.000 gange, eller hvor mange af sådan nogle film, man nu har set, eller hvor mange, der nu har lavet. Det synes jeg bare er sjovt at se, fordi du kan virkelig se en i hjernen på den, der har stået for at instruere kameraerne og få lavet det her
samlede den her samlede fortælling eller sekvens, som det kan være.